Jeg har valgt DHX, fordi jeg gerne vil videre i Danmark. Og så vil jeg så også gerne kombinere både det håndværksmæssige og det boglige. Jeg synes, det er spændende at være elektriker, fordi der er mange varierede opgaver. Der er projekter, hvor jeg har stort ansvar, og så er der også andre projekter, hvor jeg kan støtte mig op af mine kollegaer. For eksempel i går var jeg ude at lave el i et lille hus, og nu er jeg i gang med at lave el til et stort plejehjem. Når jeg er færdig med min uddannelse, vil jeg gerne også videre til ingeniør. Det her EUX, det er guld værd, fordi jeg både har det boglige og det håndværksmæssige. Mine forældre, som begge er ingeniører, har sagt, at hvis EUX havde eksisteret dengang de skulle studere, så havde de også valgt det.